Bøgerne om Lundetrolden Glem er skrevet og illustreret af Ulla Sønderup Andersen, indlæst af Thomas Føns. Her i den første bog møder vi Lundetrolden Glem og hans sjove trofaste følgesvend samt andre fantastiske væsener. På hans rejser får han mange forskellige venner og spændende oplevelser. Fortællingen er ikke blot sød og sjov, den har også en dyb mening, da Glem viser børn, hvordan man kan finde lykken og glæden inde i sig selv, hvilket også er budskabet i bøgerne om Lundetrolden Glem. Bogen Lundetrolden Glem er den første bog i en serie på 4 bøger. Alle 4 bøger er først og fremmest skrevet til børn, men da de er mere sigende end som så, kan både unge og voksne få noget ud af at læse bøgerne. Bøgerne er illustreret rigtig fint og detaljeret, med masser af fine billeder, og historierne er både hyggelige og fangende. Som forældre kan jeg varmt anbefale at få fat i bøgerne og begynde at læse dem højt for dit barn. Der er nemlig en masse læring i bøgerne, som du kan snakke med dit barn om, samtidig med at du læser bøgerne og kigger på billederne. Alt i alt en rigtig god børnebog. Ulla Sønderup Andersen er kunsthåndværker, illustrator og grafiker fra Danmarks Designskole. Hun maler billedkunst og arbejder som mediegrafiker. Bøgerne om Lundetrolden Glems fantastiske rejser kan købes i boghandleren og lånes på biblioteket. Bøgerne kan også høres som lydbøger på indsigtskilde.dk under børnebøger. God fornøjelse.